Jeg blev teenager. Lige pludselig. Meget hurtigt endda. Jeg blev tvunget til at være voksen. Og tage stillinger til nogle ting, som blandt andet kristendom. Det var så mit første møde med det at blive voksen. Jeg besluttede mig for ikke at blive konfirmeret, fordi hvis der kunne ske sådan nogle onde ting for mig, så fandtes der sgu ikke nogen Gud. Så jeg blev nonfirmeret i sort kjole og begyndte at blive modstander af alt det der naive pis. Jeg begyndte desværre at dyrke det onde, fordi det gav mere mening for mig, end at gå og være gudtroende. Fordi jeg havde jo set bagsiden af medaljen, jeg havde jo set, hvor onde mennesker kunne være i så ung en alder. Så jeg begyndte at dyrke, ikke satan direkte, men jeg troede sgu lidt mere på satan, end jeg troede på det der overlykkelige, det skal nok gå noget. Så kom jeg bare længere og længere ned. Jeg skar i mig selv. Og det var et højdepunkt i min hverdag. Jeg glædede mig til at komme op på mit værelse og finde et redskab, jeg nu kunne dekorere min arm med. En passer, en kniv, et pincet, en blyant, det kunne være hvad som helst. Og det ene tog det andet lige så stille. Og når man havde så meget lort i rygsækken, det havde jeg. Altså, det der var årsagen til, at jeg ikke ville være, grunden til, at jeg ikke ville leve mere, var jo fordi, at jeg passede jo ikke nogen steder. Nu havde jeg prøvet to gange, på den ene skole og på den anden skole. Og så blev jeg teenager, og fik en kæreste, der ikke var så sød ved mig. Han siger, han elsker mig, men han er ond ved mig. Og altså det der var ikke noget, der gav nogen mening. Altså, og så, jamen, jeg kunne ikke finde en god grund til, at jeg skulle være der. Jo, min kat var jeg glad for, men den skulle også dø en dag. Og om det var mig eller den, der skred først, det var jo. Altså, så det var en ond cirkel, jeg ikke kunne komme ud af. Jeg vidste ikke, hvordan. Jeg vidste jo heller ikke bedre. Jeg var blevet lært, at jeg ikke hørte til. Nå, så er der jo heller ikke en plads til mig her. Jeg var ikke gammel nok til at... Altså, det var ikke sådan, at... Jeg havde ikke så mange valg. Altså, jeg kunne tage en hånd fuld piller, og... Det var sådan set min eneste mulighed. Jeg kunne skære min puls op, men det turde jeg ikke. Det var alligevel... Altså, det... Nej. Det var en håndfuld piller, og så... Bum. Men det er så ikke bum? Nej, det var det ikke. Jeg blev svimmel og rundtosset og alt det der, men der skete... Jeg havde ikke taget nok. Det havde jeg ikke. Ja, hvad skete der? Det var så mit første selvmordsforsøg. Der var jeg været 12 år. Der sov jeg i 48 timer. Det havde lægen sagt, jeg skulle. Hun skal bare sove den ud. Nå, okay. Så jeg sov i 48 timer, og så var det sådan set det. Og mere skete der ikke. Ja, det var utroligt. Der blev ikke gjort noget. Og jeg husker, at det, der var mest skræmmende ved det, var, at jeg godt kunne lide den der tåge, jeg lige pludselig befandt mig i. For jeg kunne ikke mærke noget. Jeg var bare sådan
omtog af, ja, hvad ved jeg. Altså, det var rart. Jeg var væk for en stund, og det var det, jeg gerne ville. Fordi da jeg vågnede efter de der 48 timer, der var jeg stadig sådan, altså, var sådan lidt dopet. Meget dopet. Og det var rart. Så kunne jeg komme væk. Det var det, jeg gerne ville. Jeg troede, jeg gerne ville dø. Det ville jeg jo ikke. Jeg ville bare gerne væk fra det. Væk fra alt det, jeg følte. Og det kom jeg. Og så tog det ene jo det andet derefter. Fordi jeg fik smag for den der omtogethed. Via det selvmordsforsøg. Det var ret uhyggeligt. Hvad gjorde du? Så begyndte jeg at tage stoffer. Fordi jeg blev vild med den der følelse. Begyndte at drikke. Ryge has. Ryge cigaretter. Blev afhængig af det. Blev små afhængig af alkohol også. Fordi det også kunne få mig væk. Ja, så det var sådan, min misbrug startede. Fordi jeg fik smag for det. Fordi jeg fik smag for det onde. Når du ser det onde i dag, så virker det, som om du er stoppet. Hvordan? Jamen altså, jeg kan godt lide at... Dengang kunne jeg ikke lide at være i kontakt med mine følelser. Det var skræmmende, for der var fandme godt nok mange ting, jeg ikke kendte til. Men den dag i dag er jeg virkelig taknemmelig for, at jeg kan analysere. Og... Altså, som sagt, jeg omfavner det negative i dag, og vender det, og får noget positivt ud af det. Så... Det onde er på en eller anden måde blevet en positiv ting for mig. Fordi jeg ved, hvad jeg skal gøre med det. Og ved, hvor jeg skal putte det hen. Og hvornår jeg skal hive det frem, og hvornår jeg ikke skal. Kan du fortælle lidt mere om det? Jamen altså, når jeg mærker had den dag i dag, når jeg mærker vrede, jamen så spørger jeg mig selv, okay, hvad er det, du er vrede over? Har du en grund til at blive vrede over det? Nej, det har jeg ikke. Men så må jeg jo... Altså, jeg bliver sjældent vred, fordi, som sagt, jeg kan ikke bruge den til noget. Jeg bliver nødt til at ændre den til noget, jeg ved, hvad jeg er. Og noget, som jeg kan få noget ud af. Ligesom had. Jeg vender altid had til tilgivelse. Fordi... Det bliver man nødt til. Jeg bliver nødt til at tilgive.